Der er pause i Superligaen 14 dage til næste kamp. Hvad skal de her uger bruges på? Jamen altså, man kan sige, det er jo et lille lufthul på en måde, ikke? Altså, vi har haft en rigtig, rigtig aktiv periode nu her, hvor vi har spillet Europacup-kampe, vi har spillet Superliga-kampe, og det betyder, at det her hedder midtuge-weekend i lang tid. Det lægger et voldsomt tryk på spillerne, og det gør, at vi hele tiden skal forberedes på noget nyt og på noget nyt. Og det her, det er sådan en lille luftlomme, hvor man lige kan få vejret igen og gøre sig klar til den næste periode, der så kommer, som er endnu vigtigere. Og samtidig så er det selvfølgelig også en mulighed for at gå ud og arbejde med nogle små detaljer. Nu nævnte du selv Christian Poulsen, som selvfølgelig er et stort tema for os i de 14 dage her. Men der er også masser af andre små ting med dem, der er tilbage. Nu er det ikke så forfærdeligt mange, vi har tilbage. Men der er også mange ting, som vi vil kunne gå ind og arbejde mere intensivt med, end man normalt vil kunne gøre, når man skal forberede sig på en kamp. Så det er sådan noget, vi som trænere synes er meget sjovt en gang imellem at have en periode, hvor at fokus kan være lidt anderledes. Som sagt, mange væk med diverse landshold, men der er trods alt også nogen tilbage, Nicolai Jørgensen, Delaney osv. Hvordan skaber I sådan værdi i træningen, mens halvdelen af holdet er væk? Jamen, som jeg lige var inde på, så kan man sige, at i dagligdagen, så bruger vi jo rigtig, rigtig meget tid på at forberede os på modstanderen. Det vil sige, meget af træningstiden går på den fysiske del, den restitutionsmæssige del, og så på den taktiske forberedelse frem mod kamp. Og der er lidt mindre tid til at arbejde med nogle af de individuelle færdigheder. Det kan være afslutninger, det kan være hovedstød, det kan være jamen er past hvad som helst, som indgår i den kasse. Og det er klart, at i sådan en periode her, hvor der ikke er måske lige så meget taktisk træning, fordi gruppen er væk, og så er det jo lidt omsondt at arbejde særlig meget med den del, jamen så har man en rigtig god mulighed for at gå i dybden med nogle af de andre ting. Og det er jo blandt andet sådan noget, som Delaney og Nicolai Jørgensen også kan nyde rigtig godt af, sådan som man kan finpudse de små detaljer, der gør, at man afgør kampen i weekenden. Så det vil vi gå ind og bruge den her tid. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.